Velkommen til denne tekniske guide om HP15fd0018ns. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Mange brugere oplever, at deres HP15fd0018ns ikke holder strøm. Dette kan skyldes en defekt batteri, som ikke længere kan holde en ladning. Hvis dette problem ikke bliver løst hurtigt, kan det føre til, at enheden bliver ubrugelig, og du kan miste vigtige data. For at udføre reparationen skal du bruge en stjerneskronerugetrækker, en flad S-kronerugetrækker, en pincet og en ny batteri til din HP15fd0018ns. Først skal vi åbne enheden forsigtigt. Start med at fjerne S-kroneruerne fra bunden med stjerneskronerugetrækkeren. Vær opmærksom på at holde styr på S-kroneruerne, så du ikke mister dem undervejs. Når S-kroneruerne er fjernet, skal du bruge den flade S-kronerugetrækker til at løsne bunden af enheden forsigtigt. Vær opmærksom på ikke at bruge for meget kroneraft, da dette kan beskadige plastikken. Når du har åbnet enheden, kan du se batteriet. Det vil typisk være placeret langs den ene side. For at lokalisere det, skal du se efter de kabler, der fører til det. Hvis du ser, at batteriet er svulmet eller beskadiget, er det klart, at det skal udskiftes. For at fjerne batteriet, skal du forsigtigt afbryde kablerne ved hjælp af pincetten. Vær forsigtig, så du ikke skader de nærliggende komponenter. Når du har fjernet batteriet, kan du tage det nye batteri og indsætte det på samme sted. Sørg for at tilslutte kablerne korrekt, så enheden fungerer optimalt. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når batteriet er på plads, skal du lukke enheden igen. Sørg for at trykke ned på bunden, så den sidder godt fast, og sæt S-kroneruerne tilbage i de samme huller, som du fjernede dem fra. Stram S-kroneruerne godt, men vær forsigtig med at overstramme dem, da det kan skade enheden. Når enheden er samlet igen, er det tid til at teste den. Tænd for den og se, om den holder strøm som forventet. For at undgå, at problemet opstår igen, er det en god idé at holde batteriet og enheden ren og fri for støv. Undgå at lade din enhed overophede, og sørg for at bruge den med det rigtige strømforsyning. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.